fik han 2. Nej, fik han 3, 4, 5. Hvem fik han ej? Fik han 6. Nej, fik han 7. Han fik 7. Han fik 7 med et smæk. Og nu er den væk. Der var engang en skrædder, som boede i en by. Han syede flotte dragter, men en dag gik han amok. En vældig band af fluer, der frakke og flot tæt. Han greb et stykke stof og gik til angreb. Fik han 1? Nej. Fik han 2? Nej. Fik han 3, 4, 5? Hvem fik han ej? Fik han 6? Nej. Fik han 7? Han fik 7. Han fik 7 med et smæk. Og nu er de væk. Nu var han fyr og flamme, en lille modig fyr. Han overvandt en kæmpe ved at bruge sin forstand. Så gik han op til slottet, fik job i kongens pære. Han løste hvert problem med mod og klogskab. Fik han 1? Nej. Fik han 2? Nej. Fik han 3, 4, 5? Hvem fik han ej? Fik han 6? Nej. Fik han 7? Han fik 7. Han fik 7 med et smæk. Og nu er de væk. Den tapre lille skrædder bag mange hårde slag. Blev gift med en prinsesse og blev konge i sit land. Han levede rigtig længe og døde stolt og glad. Og gæt hvad der nu står på fyrens gravsten. Fik han 1? Nej. Fik han 2? Nej. Fik han 3, 4, 5? Hvem fik han ej? Fik han 6? Nej. Fik han 7? Han fik 7. Han fik 7 med et smæk. Og nu er den væk. Fik han 2? Nej. Fik han 3, 4, 5? Hvem fik han ej? Fik han 6? Nej. Fik han 7? Han fik 7. Han fik 7 med et smæk.